Stolt ud. Ja. Jo, det er rigtigt. Det er nemlig. Det er en mannafisk. Ja. Ja, det var sgu fint, mand. Skal vi have en målebar?
Hvis bare tæt på, Palle, så bliver den større. Nej. Prøv over en lille rødspæt. 251. Så skal du stå deroppe og se. Hvor mange har du fanget i alt? Sådan cirka. Fire sådan cirka. Ja, fire sådan cirka. Ja. Hvad starter vi med? 305. Kunne du godt? Ja. De høje pyloner på Storbritannien. De høje pyloner. Så indad, så er det andre pyloner. Nu må han have dårligt, fordi jeg har, nu har jeg fået dem, så det er jeg ikke, han har.